Oh, good morning, Winton family. Jeg er fucking så over mig. Oh, team family, lige kommet hjem fra praktik af den sidste dag, og det er bare gået fantastisk. Folk, de havde lavet vlogs her i min klasse, og det var bare en fornøjelse at sidde og se på. Altså, det var så fedt at se, at sådan nogle helt små mennesker kunne lave videoer af en sådan rimelig okay kvalitet. Det synes jeg var pisse awesome, så de havde lyttet. De havde lyttet til that vlog. Yes, I like that shit. Men nu skal jeg lige have nogle rester. Inden jeg skal ud af døren her lige lidt igen, jeg skal op på seminaret og snakke med nogen om endnu en stor skriftlig opgave, vi skal lave. Det er så vigtigt, når der virkelig bare er godt med rester. Der er både suppe her fra forleden, og indbagt kylling, og gulerodssalat, og mums, mand. Ej, det er øvende her lige nu. Det synes, det bliver lige mørkt nok til, at jeg skal til at ud og cykle nu. Fuck sake, mand. Åh, jeg tror ikke bare, jeg skal køre hurtigt, Nina. You are a little sleepy girl. Kan du have det så længe, Nina? Goodbye. Endelig kommet op på skolen nu, og nu skal jeg mødes med dem. Og altså, skal vi virkelig have lavet endnu noget crunch time? Jamen altså. Og det var fandme et kort møde op på skolen. Det var lige en time effektiv spilletid. Og vi lige fik snakket omkring, hvordan vi skal strukturere de næste par måneder her med opgaver. Der er jo kun 3 uger tilbage med rigtig undervisning. Og så skal vi til eksamen. Lige kommet tilbage nu i lejligheden. Og det var godt nok, det var fandme godt lige at se de gamle fra studiegruppen der igen, og det var fandme lækkert. Og nu tror jeg, at vi har en i hvert fald en startup plan til, hvordan vores projekter her, de skal laves. Puh, ja, det er, som jeg sagde før, der, det er jo om 3 uger, af 4 uger, 3 ugers undervisning, og så er der læseferie. Det bliver intens, internet family. Det bliver rigtig intens. Bacon, motherfucker! Nina, hun gør mig lige opmærksom på her, mens jeg står og vasker op ude i køkkenet. At du jo kører Adidas. Hvad er det, jeg kører? Adidas? Vi har det samme på i dag, hva'? For pudsigt, når det er mig, der har købt det til os, som et par t-shirt har jeg købt det. Det er fordi, der var Kinas børs inspireret af de der par-sæt, hvor par havde. Og især dem, hvor de fuldendte hinanden, ligesom sådan en venindehalskæde. Kan I huske venindehalskæderne? Et halvt hjerte og et halvt hjerte, man. Så giver den til dig en veninde, så kan vi sætte dem sammen. Ja. Det var jo mange... Efter school for life. Ja. Det var faktisk før skole. Okay. Og så var der mange kinesiske par, unge par i Kina, som jo havde tøj på på den måde, sådan at når de så stod sammen, så fuldendte det et billede. Kan du huske det? Ja, ja, ja. Så havde de for eksempel Kina her. Kina, den ene del her, og så den anden del her. Og, eller et halvt hjerte her, eller sådan et eller andet. He is my boyfriend. Boyfriend. Eller sådan et eller andet. Det er det, vi kører lige nu her. Boyfriend. Hvor er det i grunden vanvittigt, at når man skal gå 10.000 skridt, altså jeg har gået 2700 skridt i dag og cyklet 15 km, men alligevel, altså der er jo omkring 8.300 skridt, før man er i mål på de 10.000. Altså, internet family, hvordan fanden gør I det? Altså, hvordan når I op på 10.000? Altså, gå steps hver eneste dag. Det er jo fuldstændig crazy. Det dufter altså fantastisk herude lige nu, Nina. Jeg er ikke på, at lave noget rigtigt nu. Det dufter helt vildt godt. Hvis vi ikke snælæst, tror det er. Det ved jeg ikke. Det er Mortens. Det er Morten fra podcasten. Dun, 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 dun. Der er bare lagt i ovnen til ordentlig meget hygge i aften. Nina, hun har købt blandt selv slik. Hun har købt en påskebajer til os, så vi kan fejre, at vi har motherfucking ferie. Og internet family, jeg vil godt tænke at vide, hvad skal I lave her i jeres påskeferie? Som jeg har sagt det 1000 gange nu her inden for sidste par dage, det er jo, at vi skal kraftigt skrive alle de opgaver.
alle de her fucking opgaver, mand. Nej, men det er jo snart eksamen og sådan noget, så det er jo sådan, som det er. Men vi kan fortælle mig ind til comments, hvad skal I her i påsken? Skal I på ferie? Skal I ud og, altså ud og flyve? Eller skal I bare i sommerhus? Eller skal I play all the games til LAN party? Let me know in the comments. Jeg synes, det er så fucking fedt, når vi ligesom får nogle gode meldinger fra jer af. Sådan nogle gode vibes. Det kan jeg godt lide. Det kan Anders og Rick, det kan godt lide. Jeg kan se, at Nina, hun har købt sådan nogle skridsikre dimser her. Det tror jeg lige, at jeg skal have ind på... ind på min computer herinde, fordi jeg har nemlig, I ved, den her kølemotte her til laptopen, der står herinde. Og den har nogle bitte små sådan summelyde. Og der tror jeg, jeg kan fjerne summelydene ved at sætte sådan en fir her på. Der er gang i musikken ude i køkkenet nu. Ja, det er sgu slemt rart, det her. Det er virkelig bare sådan en fredags chill mode, det her, Nina. Det er awesome mad, vi får en lille øl, og nu skal vi have slik. Skal vi slik? Skal vi slik? Slik, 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 slik. Klokken 8 skal vi have slik. Først klokken 8, hvorfor? Det er først, der er fredagsslikken kommer. Jeg gider ikke se X-Factor. Så endte jeg så med at se X-Factor finale alligevel sammen med dig, Nina, hva'? Ja, det har også været et godt nok program. Ja, det har vi. De er sgu lykkelige, ja. Altså... Det der med, når de synger med ukendte, det synes jeg altid er lidt sjovt. Det er det bedste. Jeg vil sige, at det er ikke så spændende, når de selv synger. Jeg vil hellere høre, når de synger med ukendte. Ja. My Internet Family. Lige her midt i X-Factor-finalen her, så kommer jeg lige i tanke om, at jeg har fuldstændig sådan svedt ud. Jeg vil fortælle jer omkring noget, som er fuldstændig vanvittigt, som I garanteret allerede også har set i nyhederne. Det her med det her fly, som styrter ned i de franske alper. Hold da helt... Kæft, mand. Alle de forskellige meldinger, der kommer, er jo meget, meget, meget skrækindjagende. I den forstand, at han blev låst ude, ham piloten, som jo skulle styre flyveren, mens anden piloten der, han bare sad i hans stol og ikke gjorde noget som helst. Og jeg lod mig fortælle her i går, da jeg var ude på arbejde, der talte vi nemlig omkring den her situation her, at det er sådan med, at piloter, de kan skrive sådan en kode, som kun piloten har. Går der i 10 sekunder, og så låser den op, og i de 10 sekunder, der har piloten inde på den anden side, så chance for at override hans kode ved at trykke på en knap eller sådan noget. Og det har ham her dyrten siddet og gjort iskold inde i cockpittet, mens de forsøgte at komme ind til ham. Og man kan jo i god grund ikke sparke sådan en dør ned efter 9/11. Så ham der piloten, han har bare siddet iskold inde i det cockpit der, og så bare set det der fly bare flyve direkte ind i et bjerg. Fuck, man. Det er eddermame intens. Det lavede jo bare til, at det var en unge pige, Emilie Esther, der vandt X Factor. Congratulations, Nina. Congratulations. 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 Oh, man, så er det færdigt. Kan I så godt? Puh, ja. Jeg blev lige pludselig helt vildt træt. Så vi ses frisk i morgens vlog. Yeah. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. And on cold nights I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly I thought that I was passing through that night that I met you.